Dubai, det er ind i øjeblikket og har været et godt stykke tid, og det er fordi, man kan komme der til rigtig billigt. En af dem, der har været der flere gange, det er Carsten Andersen, som er journalist, og han har oplevet utrolig mange ting, og det gør han altid, når han er ude at rejse. Han oplever de mest mystiske og mærkværdige ting, og det skal han I høre om nu. Og billederne, I ser, det er fra en workshop, som var her på Hotel D'Angleterre, i forbindelse med, at Dubai skulle promovere sig her i Danmark. Carsten, Dubai er her i Danmark i øjeblikket for at fortælle om, hvor godt landet er. Og de gør det faktisk rigtig godt. Men du har været der? Ja, jeg har været der et par gange. Sidst her faktisk i foråret, netop i forbindelse med, at verdens højeste tårn, Burj Khalifa, det blev indviet. Det er altså en sag på 828 meter. Som er, altså det er ubeskriveligt, medmindre man står og glor op på det der tårn. Og det er lige så ubeskriveligt, fordi man kan komme op på en udsigtsterrasse, som er op på 420 meter. 420 meter. Den højeste bygning, vi har i Danmark, det er Herlev Sygehus. Den er på 120 meter. Og så kommer du op på 420 meter og kigger ud der. Og man forstår simpelthen ikke rigtig, hvor stort det er, indtil man ser, at helikopteren de flyver nedenunder en. Så har man virkelig en fornemmelse, og man kan se de der lange skygger deroppe fra. Altså jeg vil sige, det var en fuldstændig fabelagtig oplevelse at komme op i det tårn. Vi var heldige at komme derop på samme tid, hvor at solnedgangen var der. Så folk de satte sig ned, og så sad de og kiggede på den her solnedgang, og så kiggede de ud med den der vidunderlige udsigt. Det er simpelthen, altså man kan se selvfølgelig milevidt omkring, og så kan man se Dubai der, og så bare ørken rundt omkring. Det var en fantastisk oplevelse. Elevatoren deroppe, den var ikke så sjov, fordi den var lidt lille. Men bortset fra det, så var det var helt utroligt. 420 meter. Altså jeg har været i World Trade Center. Det her, det svarer til omkring 145. etage cirka. Jeg har været i World Trade Center dengang, det var der. Det var 110. etage. Der blev man også forbløffet over, hvor højt det var, men det her, det er endnu højere. Det er simpelthen fantastisk. Og der var faktisk en meget sjov historie forbundet ved denne her. Den skulle hedde Burj Dubai. Men de var i økonomiske problemer, er det sådan set stadigvæk. Og da storebror, som er sheik fra Abu Dhabi, han hedder mærkeligt nok Khalifa, han sagde, jeg vil da godt betale nogle penge til jer der, men så skal I bare lige skifte navnet ud. Så i stedet for, at det nu hedder Burj Dubai, så hedder det nu Burj Khalifa. Og alle ting, der var der, souvenirting og gader og kort og det hele, der stod Burj Dubai. Men det kan de altså godt glemme, fordi når storebror betaler, så skal han selvfølgelig også sætte sit navn på. Så er det, jeg undrer mig over, hvorfor du ikke var oppe i 828. etage? Der kan du ikke komme op endnu. Der kan du ikke, altså der er, altså 828, det er de allerøverste rum deroppe, det er til vedligeholdelse og nogle vinduespusser, der skal ned og så videre. Men du kan simpelthen ikke komme derop. Altså du kan komme, altså tårnet er delt op på den måde, at fra udsigtsplatformen, der vil der være en etage nedenunder. Og dernede, der vil der være en restaurant. Dernede under, der vil der være Armani, han laver for første gang nogen sted i verden, der laver han hoteller. Og så nedenunder igen vil der være lejligheder. Og ovenover vil der være kontor og lejligheder også. Men du kan ikke som almindelig menneske bare gå ind og sige, goddag, jeg hedder Andersen, jeg er fra Danmark. Jeg vil gerne op i den øverste etage her. Det går sgu ikke, altså. Det går ikke. Er det så vildt, voldsomt, rigt, som man får indtryk af? Jamen, altså, det er jo det er jo en fantasiverden. Altså, vi mødte en dansker, der boede dernede og arbejdede dernede, og han sagde, jamen det her, det er jo et bonbonland for voksne. Du kan få alting her. Altså, virkelig alle drømme kan udleves. Altså, det er jo et muslimsk samfund, og de kører efter nogle strenge regler for de beboere, der er dernede. Men når du kommer ned som turist, så er der åbent for alting. Altså, der er en af de største prostitutionsringe dernede, som er kørt af den russiske mafia. Så du kan få, hvis det er det, du vil, kan du få alt. Sprut kan du få, mad kan du få, nogle hoteller. Altså, der er 2 7-stjerne hoteller i verden, og det ene, der ligger dernede også. Ikke? Du kan simpelthen få alting i Dubai. Hvad er det for et land? Jamen, det er jo et land, som bare var en, skal vi sige, en fattig ørkenstat. Og på et tidspunkt havde noget olie,
Og så fandt de ud af, jamen vi kan jo se, ligesom Danmark kan se, at olien den slipper op. Hvad gør vi så? Og så sagde de, okay, vi investerer nogle af de penge, vi har fra olien i turisme. Og så begyndte de at bygge. Og så begyndte de at investere. Og det er altså ikke bare sådan lidt, man investerer. Altså man har en 8-årsplan i øjeblikket for det hele de Forenede Arabiske Emirater, som Dubai er en del af. Og de fortæller, at de i turismerelaterede aktiviteter, der vil de investere 1.100 milliarder kroner på de næste 8 år. 1.100 milliarder kroner de næste 8 år. Det er sådan cirka 3-4 gange A.P. Møllers omsætning, for lige at sætte det i perspektiv. Så det er rigtig, rigtig mange penge. Og det er hoteller, det er forlystelsesparker, det er infrastruktur, det er lufthavne, det er alt muligt. Så altså, der er ingen tvivl om, at de har sådan set alt det, der skal til for, at det bliver en rigtig turistattraktion. De har frem for alt været. De har rimelig kort afstand, 6,5 timer flyvning fra Danmark. Altså hvis du skal til Kanarieøer, det er 5 timer, ikke? Så der er ikke sådan en stor forskel. Der er 2 timers tidsforskel, og du kan samtidig opleve en sikkerhed, og du kan også opleve en helt anden verden. Når du går i de der store shopping malls, altså den største Dubai shopping mall, ikke? Der er bare 500 forretninger. Der er akvarium, der er isbane, der er you name it, alt er der. Guldsmede osv. osv. Og der kommer du så gående, og så ser du nogle af de der mennesker, der kommer i de der østerlandske dragter. Konen går bagefter, børnene går bagefter, de er tilhyldet og sådan noget. Så du kan opleve næsten alle verdener, men du har også det vesterlige, du kan komme ind og opleve og købe ting dernede. Hvad er årsagen til, at for eksempel Bravotur skal have billige ture til Dubai? Fordi det er forholdsvis billigt at komme afsted for cirka 5.000 kroner. Jamen altså, det der er fordelen ved Dubai, det er jo, at du har en stor variation. Du kan få det dyre. Altså vi var inde på det, som de lokale dernede kalder Stein Bakker Hotellet, det der hotel, der ligger ude i vandet og ligner et sejl. Og der koster sådan en suite der i 2 etager, den koster på 600 kvadratmeter i 2 etager. Og alt, der ser ud som guld, det er guld. Det koster 100.000 kroner om dagen. Men du kan også få mere ydmyge hoteller. Du kan også få, og det er klart, at de satser benhårdt på turisme. De siger, at fra Dubai, alt hvad der ligger inden for 8 timers flyvetid, det er vores hjemmemarked. 8 timers flyvetid, det er hjemmemarked. Og det vil sige, at den kobling, der er imellem Europa og Australien og New Zealand, der bliver de transfer lufthavn, og de bliver samtidig turistland. Og det er klart, altså, jeg tror ikke, de har så store afgifter på landing og så videre, som de har i Københavns lufthavn. Så derfor så kan man lave man kan lave rejser i alle prisklasser. Men sætter de på andet end turisme? Er der andet erhverv end turisme? Altså, da vi var dernede og kiggede, altså, det så ud til turisme, det er det store. Altså, det er det rigtig, rigtig store. Og det var, altså, det er klart, når du har den ene der Dubai Mall med 500 forretninger, og den anden mall, der, jeg tror, der var 250 forretninger. Og så når du kom ind, så kiggede du pludselig ind, og så var der et helt skiområde, hvor at der var børneområde, og der var en sort løjpe derinde, og så videre, så videre. Altså, jeg tror faktisk, at turisme, det er det, de satser allermest på. De har jo ikke, altså, sand. Du kan sælge sand i Sahara, men så skal du fandme være dygtig. Så har de golfbaner også, og de har gået meget ud af heste og racer og kører løb. Altså, golfbanerne, de har jo nogle fantastiske golfbaner, og det er jo, altså, hestevedløb, det er virkelig noget af deres hjerteblod. Men jeg vil sige, som turist, altså det man får mest ud af at opleve, det er jo at bare tage rundt og kigge på det. Altså havnen dernede, hvor der er det kæmpestort spejl, hvor man kan følge med i, hvad der sker nede i havnen. Og nogle af de hoteller, man kan komme ud og se, akvarier og jernbaner. Og, altså der er faktisk hele tiden noget at se på. Og det er klart at gå i et shoppingcenter, hvor der er 500 forretninger, ikke? Der bliver man ikke færdig sådan lige på de første par timer. Så er der kommet en ny hjemmeside, som er
for rejsebranchen folk. Og den hedder TIC.travel. Det er Christian Pestjart, der er kendt inden for rejsebranchen og har været med i mange år, der har taget det initiativ. Christian, du har været i rejsebranchen i 20 år, og hvad er der sket med de 20 år? Ja, der er sket rigtig meget. Først og fremmest så er folk jo blevet ved med at rejse, på trods af voksende terrortrusler og naturkatastrofer og kriser, som der jo har været nogle stykker af. Så er rejser jo et fænomen, der er kommet for at blive, må man sige. Og både rejsebyråer og individuelle rejsende, som selv planlægger deres ture, har jo også fundet ud af, at der er rigtig mange steder her på jordkloden, som det er spændende at besøge, fordi der ikke er så mange mennesker, der har prøvet det før. Men det er også nemmere og nemmere at rejse, ikke? Og det er mere og mere trygt, fordi rejsebyråerne tager hånd om gæsterne, fra de tager afsted og til de kommer tilbage. For dem, der vælger at bruge rejsebyråer og får alting planlagt, og dem hører jeg selv til, ja, der er det blevet, jeg ved ikke, om man kan sige mere trygt, men det er blevet mere, en mere naturlig del af hverdagslivet, at man skal ud og rejse, og helst mere end en gang om året. Nu er der nogen, der har planlagt deres rejse og købt billetter og hotelværelser og så videre, og så kommer de ud på destinationen og finder ud af, jamen de har ikke oplevet det samme som dem, der er rejst med et charterbyrå, fordi de har arbejdet på det måske i mange år. Men det er jo det, der er så, det er jo det, der er så fantastisk ved at rejse og opleve andre steder i verden. Det, uanset om du rejser på en charterferie til Gran Canaria, eller om du selv pakker rygsækken og køber din flybillet og booker de første to hotelnætter og rejser til Indonesien, så er du selv herre over, hvad du oplever. Og derfor er det næsten umuligt at finde familier eller individuelle rejsende singler, der har oplevet nøjagtigt det samme, selvom de har været det samme sted henne. Du har startet et helt nyt webbaseret, meget moderne hjemmeside. Det er rigtigt. Altså, jeg har startet et community for... Hvad betyder det? Et community betyder en mødeplads, kan man sige. Og det er beregnet for mennesker i rejseindustrien, ikke kun i Danmark, men på tværs af lande, det vi kalder cross-border, med et rigtig fint ord. Og det er en mødeplads, hvor man logger sig på og møder andre rejsebranchefolk og kommunikerer med dem. Og det du vil, det er, at du vil have, at der skal komme nyheder og aktuelle ting hele dagen, 24 timer i døgnet. 24 timer i døgnet, det er nok at stramme, men det er klart, hvis man breder sig til flere lande, så bliver der noget, der hedder tidsforskelle på et eller andet tidspunkt. Det jeg gerne vil, det er, at jeg vil gerne have de mennesker, som er i den danske rejsebranche og i andre landes rejsebrancher, og som er, vi er et folkefærd i rejsebranchen, der er meget, meget sociale. Vi går til mange arrangementer, som det vi nu er til i aften, og vi går rigtig meget op i at networke og møde hinanden og pleje nye forbindelser og eksisterende forbindelser. Fuldstændig som man jo gør på alle mulige andre communities eller mødepladser på nettet, Twitter, Facebook, LinkedIn osv. Og derfor jeg synes, det var naturligt at lave sådan en mødeplads, men beregnet for de mennesker, som er i en bestemt industri, nemlig rejseindustrien. Og det er fordi, den brænder du for? Det er fordi, den brænder jeg for, ja. Altså, man bliver miljøskadet, når man har været i den her branche. Det er svært pludselig at gå over og sige, nu vil jeg være i medicoindustrien, eller nu vil jeg i banksektoren. Altså, det må jeg erkende. Når man først en gang er havnet her, så er det nok svært at komme ud igen. Når jeg nævner 24 timer i døgnet, så er det fordi nogle af de journalister, der skriver for dig, det er nogen, der rejser verden tynden og er konstant ude, som sidder måske, når klokken er 3 om natten i Danmark, og sidder og sender historier hjem. Ja, men sådan er det jo. Ja. Altså, masser af journalister inden for den her sektor, de rejser jo i sagens natur meget, fordi de rapporterer fra, hvad der sker på forskellige destinationer med transportselskaber, hotelkæder osv. Og det betyder, at de er meget ude omkring i verden. Og jeg lægger stor vægt på at få nyhederne hjem, ikke når journalisten kommer hjem, men når nyheden er lavet, og det foregår gerne fra et hotelværelse, og også ofte om natten. Hvem henvender du dig til? Er det kun folk inden for rejsebranchen, eller kan familien Jensen gå ind og blive inspireret også? Nej, det community, den mødeplads, jeg har lavet her, den henvender sig ikke så meget til almindelige ferierejsende. Den henvender sig til folk, der på en eller anden måde arbejder professionelt med rejse- og turistindustrien. Men det er til gengæld også mange mennesker. Det er jo alt fra en medarbejder i Visit Nordjylland til hoteldirektøren i Residor. Så det spænder ganske vidt, men det er et branche-community, en branche-mødeplads.